Mit navn er Daniel Ellemann, og jeg er din unge liberale kandidat, som kæmper for meget mere Roskilde og meget mindre kommune. Tænk, hvis Roskilde var en by, hvor kommunen satte borgeren før systemet, hvor vi brugte vores kræfter på at skabe løsninger for roskildenser og ikke på bøvl, bureaukrati og skrivebord. Jeg tror på et Roskilde, hvor vi lytter, forstår og handler for borgerne, men det kræver, at vi tør tænke nyt. At vi tager et opgør med bureaukratiet og styrker valgfriheden, så I borgere fra Roskilde får lov til at vælge jeres egen vej. Vi skal sikre, at borgernes behov altid er i centrum. Det er derfor mærkeligt, at vi i Roskilde vælger vores egne politikere, som så vælger, hvordan vores hverdag skal formes. Vi burde kunne vælge begge dele selv. Vi skal bare spørge borgerne, får du den service, du skal have, og får du den service, du forventer? Jeg vil have et Roskilde, hvor vi tager ansvar, hvor ildsjæle med gode idéer får plads til at skabe nye initiativer, frie plejehjem, frie børnehaver og frie skoler. Tiden kalder på nytænkning, tiden kalder på liberale løsninger, og tiden kalder på meget mere Roskilde og meget mindre kommune.